Det vi plejer at gøre, det gør vi også i år. Det er, at vi trækker en fest op af baglommen og kører fuld skrue og med håret tilbage og så bare derudad. Mine damer og herrer, vi er Gasolina! 2 gange tidligere har bandet Gasoline besøgt Ishøj. Begge gange på Torslunde Festivalen. Nu er turen så kommet til den smukke Ishøj Byhave. Det bliver uden tvivl et brag af en koncert, hvor pigerne virkelig brænder høj oktan af og leverer den fedeste fest. Men hvorfor har pigerne valgt navnet Gasoline? Det er jo fordi, vi spiller Gasolin. Og da jeg fik ideen for snart, 6 år siden, eller længere tid siden faktisk, så sad jeg og tænkte en aften, nej, hvor skægt, hvis jeg nu satte et E bagpå, så står der jo Gasoline. Så ved jeg jo godt, at det er på engelsk. Det er jo det, der ligesom betyder brændstof, ikke? Så det tænkte jeg, det skal vi hedde. Vi skal hedde Gasoline, så er folk ikke i tvivl om, hvad det er, vi spiller. Noget af det, jeg synes, Gasoline står for, det er jo det her med, at mennesker er forskellige. Og at vi alle sammen har nogle kvaliteter. Og uanset om du er bordelmutter, eller er kattemor, eller du er kvindemin, eller nu taler jeg jo selvfølgelig om alle kvindefigurerne, ikke? Men så er der bare noget i alle de her figurer, og der er en dyb respekt for mennesket, synes jeg. Og de har jo helt klart skildret nogle lidt mere skæve eksistenser, og det synes jeg er rigtig fedt. Så man kan sige det sådan, jeg har den her indre drive, der hedder rock, og jeg kan godt lide at fyre den af, og jeg synes, det er fedt som pigeband, og ligesom at vise det her med, at vi kan altså godt levere det her, uden at det bliver en gang sød suppe. Udover Line Münster Svendsen består bandet af Ditte Brode på trommer, Lisbeth Rygaard guitar og kor, Birgitte Bjørn leadguitar og Annette Borg på bas. Vil du opleve Gasoline live, så er det i Ishøj Byhave lørdag den 2. juli 2016 kl. 14. Og der er gratis adgang. Get on the train,